Jeg sidder her og venter på den næste opgave. Er det dig, der skimmer den? Du vil gerne vide noget om mig. Selvfølgelig vil du det. Jeg hedder Yvonne Andersen, og jeg er fra Vejle, og jeg er født i 1963. Og jeg skulle altså blive 50 år, inden jeg kom i gang med at spille skuespil. Og det er jo den første gang for alting, ikke? Velkommen til Magic. Magic. Ej, række. Cirkus! Et ægteskab på grænsen. Du skrev bare, du gjorde. Du efterlod mig helt alene midt inde i en svingerklub. Du kunne være interesseret i at give mig et job. Er du så velkommen til at kontakte mig på min mobil 22 70 13 16. Og du kan også se meget mere om mig på min hjemmeside yvonneandersen.dk. Jeg vil rigtig gerne høre fra dig. Du behøver ikke sidde her og vente mere.